Daniel har lige forklaret drømmen til Nebukadnesar, og i det andet kapitel i vers 46, så kan vi se Nebukadnesars reaktion på det her. Der står der, der kastede Nebukadnesar sig til jorden og hyldede Daniel. Han befalede, at man skulle bringe ham offergave og røgelse. Og kongen sagde til Daniel, jeres Gud er i sandhed Guders Gud, kongers herre, og den, der åbenbarer hemmeligheder, siden du har været i stand til at åbenbare denne hemmelighed. Kongen havde fuldstændig klar over, at det her det er noget exceptionelt. Det her kunne ingen af hans drømme tyde, noget som helst forklare. Han kan huske drømmen, det er helt tydeligt, og han også får forklaring på den. Det betyder, at han bliver imponeret over Gud. Det her må være den sande Gud. Og hvorfor er det så, at Gud han har grebet ind her og fortalt den her drømmesyn til Nebukadnesar? Vi kan se i vers 20, i det samme kapitel, der Daniel lige har fået at vide tydningen af drømmen, efter de var samlet i bøn. Og der står der, lovet være Guds navn fra evighed til evighed, ham tilhører visdommen og styrken. Og så står det i vers 21, han lader tider og tidsrum skifte, han afsætter konger og indsætter konger. Han giver vismændene visdom og de forstandige forstand. Det står rent faktisk det, at Gud han har kontrol over begivenhederne i verdenshistorien. Det er ham, der indsætter, det er ham, der afsætter konger. Så han fortæller Nebukadnesar her, jeg vil fortælle dig noget, som handler om fremtiden. I vers 29, så siger Daniel til ham, det drejer sig om det, der skal ske i fremtiden. Så når vi kigger på det, Daniel forklarer her, at det begynder, den her tidslinje begynder med Nebukadnesar, Babylons rige, følges op af sølv, som er Medio-Persien, bronze, som er det græske, jern, som er det romerske verdensrige. Det passer rigtig godt. Og så kan vi se, at et eller andet mærkeligt med det sidste rige, som er blandet jern og ler. Og det vi også kan se, det er, at romerriget, hvis vi kigger på verdenshistorien, så gik det over i 10 små folk, som så faktisk blev til Europa. Så vi er en efterkommer efter de her 10 stater, som var en efterfølge efter Romerriget. Og det står det, at de prøvede at forene det, ligesom ler og jern ikke kan forenes. Og hvis jeg kigger på verdenshistorien, så kan jeg også se det, at Europa er gentagne gange prøvet at forenes, men det er ikke lykkes. Guds profeti, Guds forudsigelser, de holder stik. Og Bibelen har det princip, at når den begynder på at forklare noget, så vil den forklare det flere gange, hvis det er vigtigt, og så vil der komme nye detaljer på. Og det er det, vi vil kigge på, for det er den her tidslinje, det er sådan set basis for alle profetier i Bibelen, mere eller mindre. Og nu går vi videre og prøver at finde ud af, hvem er dyret og dyrets mærke, så vi ikke risikerer, at vi tilbeder det. Ønsker du at tilbede den sande Gud? Ønsker du at lade være med at tilbede dyrets mærke? Så følg med og studer selv i Bibelen. Gud ønsker at vise sig, hvem han er for dig.